Velkommen til sekvens nummer 8. Den er kategoriseret som middelsvær. Vi får rigtig godt fat på nogle gode twist og bøjninger i ryggen. Ligesom i de andre videoer vil jeg først vise, hvordan sekvensen ser ud. Så vil jeg vise nogle alternativer, der gør den lidt lettere. Og så vil jeg prøve at vise den i vejrtrækningstempo. Så stil dig med hoftebredde mellem fødderne. Rækker hænderne op over hovedet og bøjer fra hoften ned i en foroverbøjning. Så ned og hæng ud hernede, fingrene på gulvet. Sender så højre fod langt bagudad. Hælen løftet, og vi strækker det bagerste ben. Forrest har vi knæ og ankel over hinanden. Så løfter vi hænderne op mod himlen og står her og prøver at mærke strækket i hoften og mærker den rette ryg. Sug navlen lidt ind og læn dig frem, mens du sender hænderne bagudad. Trækker skulderbladene sammen der bagpå og hænger ud i et eller andet omfang hernede. Videre derfra, højre fod bagved, højre hånd på gulvet og venstre hånd op mod loftet, så du drejer rundt, og navlen kommer ind på indersiden af benet, hvor jeg kan røre. Så kigger du ned på gulvet igen, træder den bagerste fod fremad, laver en foroverbøjning, ned og slapper af også i nakken. Så kan du enten rulle dig op, som der står på billedet, eller vises på billedet, eller du kan rejse dig lidt mere hurtigt op. Så det er egentlig sådan, og så gør du selvfølgelig det samme på den anden side. En lidt lettere variant. For det første, når vi løfter hænderne op over hovedet, så er det vigtigt, at vi ikke kommer til at stå og se sådan ud, men vi får skuldrene godt væk fra ørerne og trækker skulderbladen lidt sammen. Og så en foroverbøjning, der vil mange være rigtig stive på bagsiden af benene, så når vi kommer ned, så bøjer du simpelthen i benene. Men når du har nogle skader, så burde de fleste kunne nå gulvet, hvis man bøjer i knæene. Så det går du bare ned her. Gør du via lidt med hovedet første par gange. Og så sender du så igen højre, eller det kan jo være venstre den her gang, ned mod gulvet. Så at stå her kan jo godt være rimelig intenst, så du kan allerede her lægge det bagerste knæ ned i måtten, så er du lidt mere stabil, og så lave den her, den hedder den lave løber, armene op. Så kan du læne dig frem, enten du har stadigvæk holder knæet på gulvet, så du gør hele vejen igennem. Læner dig frem, og den kan selvfølgelig være her. Behøver ikke at læne dig hele vejen ned på indersiden af benet, så bare her, og lige mærke, hvordan du får fat på maven, og balancen også bliver udfordret. Videre ned i tvistet. Det kan være her. Hvis du ikke kan nå ned på gulvet, så kan det være, at du har en bibel eller et eller andet, du kan sætte fingrene på ned på gulvet og lave det her tvist. Og husk altså knæet i måtten som alternativ. Og så skal vi selvfølgelig frem igen. Hænderne ned på måtten, så kan du sådan hoppe foden frem, hvis det giver mest mening. Husk i din foroverbøjning, at du bøjer ned i knæene, hvis det er det, der er tilgængeligt. Ruller ryghvirvel for ryghvirvel, der er selv op i stående stilling. Så det var nogle alternativer. Sidste del, det vil være at køre den her sekvens i vejrtrækning. Og jeg tager den så på venstre side for også lige få den side i gang. Så på en indånding vil du sende hænderne op mod himlen. Og på en udånding folder du forover. Sørg for, at du spænder i maven på vejen ned. På en indånding retter du ryggen og gør klar til at sende foden tilbage. Venstre fod den her gang. Udånder, når du lander foden ned, strækker det bagerste ben. Indånder, sender hænderne op mod himlen. Bevæger dig videre på indersiden af det forreste ben på udåndingen. Ned i tvistet venstre hånd på gulvet, trækker vejret ind. Forbereder det her tvist. Og udånder, finder den, mens du trækker armen godt bagud for at strække brystkassen. På indåndingen træder du den bagerste fod fremad. På udåndingen folder du forover. Og på indåndingen rejser du dig op, der ruller du ikke op. Armen ud til siden og strækker op mod Gud, op mod himlen. Prøv i vejrtrækningstempo. Udånder, foroverbøjning. Indånder, retter ryggen. Udånder, højre fod tilbage. Indånder hænderne op mod himlen. Udånder roligt, læner dig fremad. Indånder højre hånd på gulvet. Udånder åbner for brystkassen. Indånder, mens du træder den bagerste fod frem. Foroverbøjning på udåndingen. Indånder og rejser dig op. Så det var sekvens 8.